går 4 minutter. Nej, jeg tror kun, jeg har 1,5 minut, formand, men det skal ikke skille os ad. Som det allerede er blevet sagt, så blev de fælles symboler, hymnen, flaget, mottoet taget ud af forfatningstraktaten, da den blev ændret til Lissabontraktaten. Og der var nogle fortalere for Lissabontraktaten, der endda påstod, at det var et udtryk for, at man havde lyttet til befolkningernes modvilje. I nogle lande, der blev fjernelsen af de forfatningslignende symboler ligefrem brugt som argument for, at der ikke var grund til at afholde en folkeafstemning om Lissabontraktaten. For eksempel fastslog den danske regering i et dokument til den danske befolkning, at Lissabontraktaten, og jeg citerer, vil være renset for symbolske bestemmelser om EU's hymne, motto og flag. Vil være renset for. Og så må man jo spørge, hvilken forskel har det så gjort i virkelighedens verden? Ingen forskel. I et svar til mig har kommissionen selv skrevet, at traktatens manglende omtale af symbolerne ændrer intet ved deres status. Ændrer intet ved deres status. Og nu skal parlamentet så gå skridtet videre. Måske er der nogen, der tror, at det skaber begejstring for EU at intensivere brugen af symbolerne. Måske er der nogen, der tror, at symbolerne kan dække over manglende resultater til gavn for befolkningen. Jeg tror det ikke. Det vil bare være endnu et eksempel for mange borgere for, at EU-eliten gør præcis, hvad den har lyst til. Det vil sende et helt forkert signal, og jeg synes ikke, vi skal vedtage forslaget. Merci. Monsieur Claes. Tak. Så er det her Claes, de har. Så. Tak, herr formand. Jeg ved ikke rigtigt, hvad formålet med denne betænkning overhovedet er at ændre ind i reglerne, altså, hvor, som finder sammen med betænkning. Man siger, at europæiske